Du har faktisk pligt til at gøre det. Forstår du, hvad jeg mener? Ja. Hvad har du tænkt dig at gøre? Jeg har tænkt mig at skyde ham i hånden. Godt. Var det dig, der knaldede en flaske ud på min bror? Sindssygt mig ikke! Ej! Hvad har du tænkt dig at gøre nu? Jamen, nu har han jo ikke... Hvad har du tænkt dig at gøre nu? Jamen, hans knæ. Hvad har du tænkt dig at gøre? Jeg vil slå ham. Jeg vil slå ham oven i hovedet med den her. Det er godt. Det er en god idé. Og vi er alle sammen rolige imens. Så vil min bror her, Arvid, knalde et askebær i hovedet på jeres ven. For helvede, mand! Din psykopat! Hvad fanden er det, du laver, mand? Hold din kæft. Jeg smadrer dig næste gang, jeg ser dig! Jeg smadrer sgu jer begge to! Hold din kæft. Så døde begge to. Sindssygt mig ikke døde! I får så meget en tæsk! Jeg smadrer dig, mand! Ej! I får så meget en tæsk, du! I får så mange tæsk! I får så meget en tæsk! Jeg smadrer dig, mand! Jeg smadrer dig! Kom nu, Arvid, mand. Gør det nu. Hold da kæft, mand.